Vaselinefyr. Nej, det er heller ikke godt. Dario søger dame. Den er god. Den tager jeg. Dario, skat. Der er ingen kvinder, der gider gå ud med en Dario. Så kom du da op med noget bedre. Mand med lysterne ude på tøjet. Tøger, forførerske med store... Og du vil vel ikke påstå det i Birte, der har skrevet det? Det er sådan en slags forretning, vi har lavet. Ja, vi går sådan lidt stille med dørene. Og så skal du have den her på! Den her, den kan jeg da ikke gå i. Jeg er kommet til at ligne en prostituere. Der har du godt nok skudt på med øjne for mig, hva'? Hvem er du? Nu skal jeg pille fingerne af det lille kræ der. Jeg har slagt mis 37. Du kan bare kalde mig Tinder. Hvordan kan du gå på gaden uden at blive overfaldet? Er de ham den kaspiske? Ja, altså lesbiske. Nej, jeg mener bøssen. Jeg bøssen inden fra livsledsageren.dk. Ja, som jeg ikke kender noget til, overhovedet ikke har noget med at gøre. Han er alene 54, hjem til den til stede. Jamen, de er da ikke 54. Det er tommer.